Hej så. Nu er der kun knap 2 uger til vores næste tantra-kursus, Tantra for par. Det ligger på et par hverdage i starten af august, 6. til 8. august. Og denne gang er det budgetudgaven, self-service kalder vi det. Hvad betyder så det? Vi har et kursus, der forløber over de her 3 dage. Man kommer, det må så være tirsdag aften, og er et par timer, og så er der undervisning dagen efter, og igen torsdag, den sidste dag, hvor vi afslutter. Jeg kan ikke huske, om det er kl. 15. Men på det her kursus, der kører du hjem og sover, eller sover i nærheden. Det er uden ophold. Det er simpelthen selve undervisningen. Du har din egen frokostmad. Der vil være kaffe og te og vand og noget frugt. Men ellers så er der ikke forplejning og overnatning med, som vi jo ellers plejer. Men kurset, det er fuldstændig det samme. Til gengæld så kan du komme afsted for 2.000 kroner per person for de her 3 dage. I forhold til 3800, som det koster, når det er inklusiv overnatning og forplejning. Så har I tid og plads i kalenderen. Har I et par dage, 6. til 8. august. Så læs mere i linket, jeg lægger her, hvor kurset er beskrevet. Og har du spørgsmål, så er du velkommen til at ringe til Peter. Så svarer han så hurtigt det kan lade sig gøre. Så skriv, ring eller læs mere. Måske ses vi.